God eftermiddag alle sammen. Jeg kan godt sige eftermiddag, nu er klokken over 12. Ved du hvad, vi hedder Happengut, så vi får lov til at komme ind og forstyrre her midt i jeres flotte gymnastikopvisninger. Vi vil rigtig gerne lige spørge jer, om I gider at hjælpe os her til at starte med. Vi får varme os op en lille smule. Og det eneste, I skal gøre, det er bare, at I skal hjælpe os med at klappe. Vi hørte, at I kunne klappe så godt før. Vi vil bare gerne have til lige at klappe en gang mere. Men ikke overdrevet, I skal bare have til at klappe én gang. Så når jeg siger til, så klapper I bare én gang alle sammen. Okay. Og værsgo. Ja, vi prøver lige en gang mere. Jeg tror, jeg tæller ned fra 3. Og når jeg når til 1, så klapper I efter. 3, 2, 1. Sådan. Så prøver vi at klappe 4 gange. En gang mere. 3, 2, 1. I er alt for gode her i Jangenskov. Bare skal lytte os fælles. Vi vil gerne lige prøve at gøre det med gymnastikforeningen. Vi vil gerne prøve at gøre det med 12 klapser. Vi prøver igen. 3, 2, 1. Ej, sindssygt godt. Nu skal I se. Fordi I er så gode, så får I lov til lige at klappe sammen med Peter og Michael på deres rytme. Den lyder sådan her, det er sådan en stoprytme, som man skal sådan set bare en klap oveni. Så det vil jeg gerne gøre, jeg skal nok hjælpe mig lidt. Det lyder sådan her. Jeg vil gerne tage hænden over hovedet, så det er lidt som er virkelig. Ja, sådan. Godt, så udvider vi den lige til den næste rytme. Den lyder sådan her. Kan I gøre sådan? Det er jo lidt gymnastik. Og det er gode til. Lad os se gang. Tak, Lille Happengut. Godt. Vi har cyklet hele vejen inden for Odense, og vi vil selvfølgelig gerne spille et par numre for jer. Det første nummer, det er en film. Det er musikken fra en film, som handler om 4 mænd, der runder rundt i New York med mærkelige støvsuger på ryggen og prøver at gøre gader og stræder gode igen, efter spøgelser har været på besøg. Vi skal finde ud af at synge med på nummeret, så må I meget gerne det. Vi spiller på mærkelige instrumenter, og den prøver vi vise under nummeret. Værsgo, igen, så gør vi igen.
Det næste nummer, det er et gammelt bebop-nummer, som er skrevet af Dizzy Gillespie, som hedder Salt Peanuts. Og det er fordi rytmen går sådan. Salt Peanuts, Salt Peanuts. Igen, hvis der er nogen, der har lyst til at synge med. Feel free. Værsgo. Så vil jeg gerne spille et filmnummer for jer, som handler om en agent, som er meget, meget dygtig, og skal sige, filmnummer starter helt karakteristisk med sådan en triangel-lyd. Sådan der. Og fordi Per han er uddannet i konservatoriet i Odense og spillet symfoniorkestret, så har jeg lovet at lade den her introduktion være meget, meget kort, fordi han er vant til at spille på en lille triangel med en lille pind. I dag der spiller han på en stigbøjle med en bryg. Og det er vist nok lidt tungt, og det er korrekt der. Jo, tak. Men nummeret starter med en karakteristisk triangel-lyd, og derefter går vi over på det, vi kalder vores morfarve.
er vi der, hvor vi er ved at være ved vejs ende. Vi har lige måske 2 numre mere. Det ene nummer, det er sådan et rocknummer fra den gang, jeg faktisk selv har været her i Langskov her, der spillet håndbold. Der hørte vi også AC/DC. Så skal vi se, hvor mange herinde, der kan lave det klassiske sådan rock-attitude-tegn. Det er hånden over hovedet, og så med 2